Jeg synes, at når man går her på vores gymnasie, så føler man sig helt vildt velkommen. Jeg synes, det er fedt at gå her. Man får en masse nye venner, og man lærer en masse nye mennesker at kende. Det sociale på Grindsted Gymnasium, det er simpelthen noget af det fedeste. Det er noget, hvor man virkelig føler, at man kan være her, og man kan være lige præcis den, man er. Der er mange forskellige aktiviteter, man kan være med til, og alle mennesker er sammen, og man kan komme og være, som man er. Det faglige niveau i forhold til folkeskolen, det er sådan, altså det er helt klart højere, men jeg synes skolen er rigtig god til, og lærerne generelt til ligesom at tage os med der, hvor vi kommer fra. Jeg synes, det er vigtigt, at man befinder sig et sted, hvor at miljøet er godt, og at der også er ordentligt og pænt. Der er sofaer, og vi kan hygge os, men der er også sådan kviumbilleder, der hvor vi spiser og sådan noget. Jeg synes, det er helt vildt fedt mix. Hvis der er gymnasier, som ikke har indført sådan noget nu, så synes jeg, at det skal de altså tage i gang. Jeg er rigtig glad for, at jeg har valgt Grindsted Gymnasium. Det er et rigtig godt sted at være.